Fredagens anden kamp i Superligaen spilles i Herning. FC Midtjylland med besøg af Esbjerg, og den skal vi selvfølgelig kigge lidt nærmere på her, Per. Hvad har du fået øje på? Jeg har fået øje på, at statistikken i hvert fald ikke taler til Esbjergs fordel. De sidste 5 gange, de har mødtes i Herning, der har Midtjylland vundet. Så det taler selvfølgelig for at spille på en midtjysk sejr. Det, der så taler imod det, det er, at jeg synes, at folk har lidt for travlt med at tale især Esbjerg ned. Colin Todd, han er ved at få sat nogenlunde styr på tropperne i det, der sådan er et semi-midtjysk, vestjysk lokalopgør. Så i stedet for at spille og våge pelsen, så spille en FCM-sejr, så har jeg kigget på en anden lille lystig detalje, nemlig at i 4 ud af de seneste 5 indbyrdes opgør, der er begge hold faktisk kommet på tavlen, og taget i betragtning, at jeg altså ser, at Esbjerg holdt sådan i lidt fremgang, så tror jeg også godt, at de kan få scoret op i Herning. Så et spil på, at begge hold scorer. Ved du hvad, hvis du skal have ret, og jeg skal have ret, så skal vi have 1-1 eller 2-2 eller noget, den duer der, for jeg tror faktisk, at det godt kan blive uafgjort. 3 af de første 4 hjemmekampe for Midtjylland denne sæson, de er ind med et remi, og som du siger, med Esbjerg er i bedring oven på den meget skidte sæsonstart, senest altså med sejr over OB og 1-1 mod Sønderjyske. Og så lader jeg mig altså også lukke af, jeg synes i øjeblikket, også på krydset er alt for højt. Vi får cirka 4,3 i øjeblikket, det synes jeg er for godt til at være sandt. Så kryds her for mig, når Midtjylland møder Esbjerg.